har jo opfattet som en dag. Der er kommet være lidt flat her, så vi må bare sammen også. Hvor er det vand hos vi ligger der, vi. Ja, vi ligger der, ja. Det var jo dumt. Ja, det var lidt tynd, det. Ja, det var ikke det, det var. Jeg håber, at det nok kommer en måned igen. Ja. Hvad var det?
Mm-hmm.